men det blev altså sendt til skrot. Nu igen, røv til bænk, det vil de få. For det er hvad vi kan nå, når i klasseværelset vi skal sidde, i stedet for at forberede. Ja, så er det sket. KL, de kan ikke lide for meget flexibilitet. Væk med det. På skolebænken skal de sidde med skolebøger og papir. Fra 8 til 4, så ved vi jo, de laver noget. Så er vi alle i samme. Når de ikke passer ned i vores stramme kasser. Vi vil undervise, lille Lise. Vi kan ikke lade være. Vi vil samarbejde, KL vil fejle. Læg nu det gevær. Aha. Skolen, den skal integrere, involvere, inkludere, socialisere, registrere, karakterer, teste og evaluere.